var det. Yeah. Jeg er en cool kat med klasse og stil. Jeg spiller saxofon i en trio med egen bil. Cool cat med jazz i mit blod, swing i mine fødder og soul i mit hoved. Jeg går aldrig uden onsdag, heller ikke en torsdag, fredag er ude med mit. Aabenraa var en ganske almindelig by. Sådan fuldstændig ganske almindelig. Du ved, ligesom alle andre ganske almindelige byer. Ja, det havde Mads i hvert fald altid fået at vide af sine forældre igennem hele sit lange korte liv. Her er jo alt, hvad man skal bruge, sagde hans far altid. Og jo vist, her var der både en kiosk og en frisør og en biograf. Ja, og der var sågar en bager. Så ja, der var rigtig nok alle de ting, man har brug for. Problemet var så bare, at kvaliteten godt kunne være lidt svingende en gang imellem. Mads var for eksempel stoppet med at gå til frisøren, fordi han efter at have været på besøg nede hos frisør Bettina altid lignede et søuhyre fra et af de der uhyggeligt dårlige film, de sendte ned i biografen. En biograf, der reklamerede med hotte film fra Hollywood. Og det, selvom Mads altid faldt i søvn efter 5 minutter. Det passede ikke helt sammen, synes han. Og hos bageren, der bagte de efter Mads smag rundstykker, der var så uhyggeligt tørre, at Mads meget hellere ville spise rugbrød om lørdagen, når hans far serverede det der store, lækre morgenbord nede for Bager Hansen. Han er da en mærkelig dreng, sagde hans forældre tit om ham, når de troede, han ikke hørte det. Og jo, Mads var ganske vist en smule anderledes end sine jævnaldrende. Han interesserede sig ikke for de samme ting som dem. Han ville for eksempel meget hellere være alene, end at være sammen med sine klassekammerater, der altid spillede stikbold i frikvartererne. Et spil, der efter Mads' mening var så fuldstændig, helt og aldeles spild af tid, at det var på grænsen til at være livsfarligt. Derfor brugte Mads i stedet sin frikvarter på at sidde over ved musikskolen, hvor man kunne kigge ud gennem vinduerne og høre på dem, der sad og øvede sig på deres instrumenter. Det lød fuldstændig fortryllende, synes han. Og så kunne han samtidig være fred for de andre. Ja, det var helt perfekt for Mads. Men eftersom Mads ikke kunne lide at være hjemme hos sine forældre, der synes han var underlig. Og heller ikke brød sig om at være i skole sammen med sine stiktossede stikboldspillende klassekammerater. Ja, så efterlod det gåturen til og fra skole som den eneste tid på dagen, som han ægte satte pris på. Mads gik derfor altid en ekstra stor omvej hjem, så den varede lidt længere. Hans forældre havde godt undret sig over, hvorfor han var så lang tid om at komme hjem fra skole, nu hvor de havde købt et stort hus, der lå lige ved siden af. Men Mads elskede simpelthen den tur. Han elskede at gå ned ved mosen, hvor de søde ænder svømmede rundt og legede med hinanden. Han elskede turen forbi den store bilhandler, hvor der altid stod en eller anden Karl Smart, der skulle prøve at køre den nyeste sportsvogn, selvom han tydeligvis ikke havde råd til at købe den. Ja. Og så elskede Mads turen ned igennem gågaden inde i Midtbyen, hvor det sitrede af liv, og hvor folk altid smilede og grinede, og lignede nogen, der havde et fantastisk dejligt liv. Det seneste stykke tid havde Mads dog lagt mærke til en mærkelig ting, når han nåede til gågaden på sin tur hjem fra skole. Der skete nemlig altid noget forskelligt på gågaden, alt efter hvilken dag på ugen det var. Hver fredag var der for eksempel altid travlt i slikbutikken, der lå ved siden af biografen, hvor de havde gjort klar til den nyeste dårlige film over fra Hollywood af. Om onsdagen stod folk i en kilometerlang kø ude foran Bager Hansen for at smage hans savsmulstørre onsdagssnegle, så Mads, Gud forbyde det, aldrig nogensinde skulle spise igen. Puha. Og mandagen var folk bare trætte og lignede zombierne fra en af de der dårlige Hollywood-film. Men om tirsdagen, så Mads aldrig rigtig havde kunne finde ud af, hvad der var specielt ved, var der begyndt at ske noget mystisk. Når Mads havde fri fra skole og nærmede sig gågaden,
kunne han nemlig ikke høre den sædvanlige lyd af grinende mennesker. Gaderne var nemlig helt tomme. Mads havde tænkt, at der måske var startet et spændende tv-program om politik eller sådan noget, som folk var hjemme for at se. Ja, det kunne hans forældre i hvert fald godt lide at se i fjernsynet. Mads ville meget hellere se musikvideoer og høre fed musik, som han kunne danse til. Men fordi hans forældre bestemte, så blev det altså til politik. En helt tilfældig tirsdag eftermiddag, hvor Mads gik gennem gågaden på vej hjem fra skole, lagde han pludselig mærke til en summe. Det var ikke den samme summe af glade mennesker, som han var vant til, nej. For der var nemlig rygende tomt i gaderne. Den her summe havde han aldrig hørt før. Det lød faktisk lidt som nogen, der sang. Eller nærmest hviskede. Underligt, tænkte han. Det lød også lidt som om, der var nogen, der knipsede. Mads begyndte at knipse og synge med. Men hvor kom summen fra? Mads var frustreret over, at han ikke vidste. Og han begyndte at gå rundt på torvet for at lede efter kilden til den syngende summe. Han kiggede alle steder. Med et kom en person frem fra en mørk gyde. Mads tog 2 skridt baglæns i ren forskrækkelse, da han så personen. Det var en høj mand. Han lignede ikke en, der kom herfra. Han havde en mærkelig hat siddende på hovedet, der sad fuldstændig skævt. Og så bar han rundt på noget, der lignede en saxofon under armen. Hvad er han dog for en, tænkte Mads. Hey, skal du også med hen til klubben, siden du står der og swinger, sagde han. Hvad mener du, svarede Mads, da han ikke helt havde forstået ordene, den fremmede mand lige havde sagt. Ja, jeg tænkte, om du måske skulle hen på klubben, siden du står der og synger på tirsdag. Nej, jeg skal bare hjem fra skole, svarede Mads forsigtigt. Pjat med dig, din skøre bebopper. Du skal da med hen, hvor det swinger. Ser du, jeg er jazzmusiker. Og det her, sagde han og viste sin saxofon frem. Det her er mit horn. Det var noget af det smukkeste Mads nogensinde havde set. Det lignede, at den var lavet af det pureste guld. Nu skal jeg fortælle dig om mig selv, maestro. Jeg hedder Cool Cat, og jeg lever og ånder for jazz. Det flyder i mit blod. Jeg er på vej over til jazzklubben for at spille, men mit band de smed mig lige ud af bilen, så jeg kunne finde noget, vi kunne spise til frokost. Ligger der en bager i nærheden måske? Mads ville ikke sende Cool Cat over til Bager Hansen og hans tørre brød. Så han rystede på hovedet og sagde, nej, desværre. Han var uden tvivl den sejeste person, Mads nogensinde havde set i byen. Hvad er jazz for noget, spurgte Mads. At vappehår! Jazz, det er da den fedeste ting i hele verden. Nu skal du høre, min ven. Har du virkelig aldrig hørt om jazz? Jamen, hvordan er det overhovedet muligt? Jeg har aldrig lavet andet hele mit liv. Jeg sætter min hat, som er vildt på strå, med mit horn i hånden. Er klar til at gå på en jazzklub i åben rå. 2, 5, 1, det er der til at forstå. Yeah. Cool Cat vendte sig mod Mads. Nå, jeg har lidt travlt, mester. Vi ses. Mads vinkede farvel. Han var helt paf. Han stod i flere minutter og tænkte over, hvad der lige var sket. Hans begejstring var slet ikke til at skjule. Tænk, at det lige var sket her i hans egen lille kedelige by. Han blev nødt til at fortælle til alle i hele byen, lige med det samme, hvad han havde opdaget. Jazz. Wow. Selv navnet var sejt, synes han. Mads var så begejstret, at han hver dag i hele den uge gik og sang på tirsdag til alle og enhver han kendte. Både i skolen, på gågaden
Og derhjemme, hvor hans forældre var begyndt at klø sig i hovedet over, hvordan det overhovedet var muligt, at deres søn nu var blevet endnu mere underlig, end de havde gået og troet, han var. Hele ugen gik Mads og glædede sig. Han glædede sig til, at det skulle blive tirsdag igen. Og han ville stå det helt samme sted, som da han mødte Cool Cat for en uge siden. Og så ville han synge på tirsdag, så Cool Cat kunne se, at han altså var nede med det der jazz. Og da dagen endelig kom, så stod han klar nede i byen og ventede på, at summen skulle starte, ligesom den havde gjort ugen før. Han begyndte at synge. På tirsdag, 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 på tirsdag. Cool Cat dukkede pludselig op. Han kom fra den samme gyde, som han var kommet fra for en uge siden. Han lignede fuldstændig sig selv, med den samme skæve hat. Helt ligesom Mads havde husket ham. Hey Mr. Swing King, skal du med i dag? Vi spiller vores nyeste nummer. Men vi har lidt travlt, så du må skynde dig, hvis du skal med. Mads skyndte sig efter Cool Cat, som gik foran ham. Og Mads prøvede at efterligne Cool Cats bevægelser. Han bevægede sig helt vildt cool. Er du med om, mester? Det er godt. Det bliver så fedt. Jeg glæder mig. Jeg er en cool cat med klasse og stil. Jeg spiller saxofon i en trio med egen bil. Cool cat med jazz i mit blod, swing i mine fødder og soul i mit hoved. Yeah. Du bliver ellevild med jazz. Jeg kan mærke det. De nåede frem til jazzklubben, som lå i et kælderlokale nede i en baggård, hvor Mads aldrig havde været før. Stemningen indenfor var helt vild. Musik og seje mennesker, som Mads aldrig havde set før, over det hele. De dansede, og musikken fyldte hele rummet. Mads var helt vild med det. Cool Cat gik op på scenen, og Mads var lige ved at gå med. Det havde været pinligt foran alle de seje mennesker. Cool Cat stod på scenen sammen med 2 andre. En på en stor kontrabas, og så en der sad ved et klaver. De gjorde klar til at spille. Jeg går aldrig ud en onsdag, heller ikke en torsdag. Fredag er jeg ude med min lørdagsattitude. Søndag laver jeg ikke en pind, og mandag skal der heller aldrig nogen ting. Jeg går aldrig ud en onsdag, heller ikke en torsdag. Fredag er jeg ude med min lørdagsattitude. Søndag laver jeg ikke en pind, og mandag skal der heller aldrig nogen ting. Bada, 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 bada. Midt i den vidunderlige musik kom Mads pludselig i tanke om, at han jo skulle hjem og spise. Hans forældre sad nok allerede og så politik i fjernsynet. Mads ville meget hellere blive og danse med alle de andre på klubben. Stemningen var så fantastisk. Cool Cat vinkede til Mads op fra scenen, da han så, at han var ved at gå. Mads gik igennem parken på vej hjem. Han kunne ikke tænke på andet, end hvad han lige havde oplevet. Musikken, stemningen, dansen. Og wow, hvor havde Cool Cat saxofon bare lyttet fedt. Og han havde lavet nogle helt vildt seje bevægelser samtidig. Hvordan var det nu, det var?
Mads kom hjem til sine forældre, sad de allerede med øjnene klistret helt op på tv-skærmen. De så ned med en politiker, der havde sagt noget politisk, og det skulle han vist ikke have gjort. Hans forældre sad i hvert fald og brokkede sig helt vildt. De lagde knap nok mærke til, at han kom hjem. Mads sad på sit værelse og spekulerede over, hvordan han også ville lære at spille saxofon. Eller kontrabas. Eller måske klaver, eller trommer. Han vidste det ikke helt. Der havde også været en, der havde spillet på trompet, der havde været virkelig sej. Han var i hvert fald ikke i tvivl om, at han også ville være jazzmusiker, når han blev stor. Jazzmas skulle han hedde. Ja, det var et godt navn, synes han. Fra den dag brugte Jazzmas hver tirsdag nede i klubben sammen med Cool Cat og hans nye venner. Miles, Louis, Ella og Frank. De var alle sammen nogle hippe typer. Dem glædede han sig til at lære meget bedre at kende. Og når det ikke lige var tirsdag, så gik Mads hver eneste dag efter skole ned gennem gågaden og sang på tirsdag, så alle i hele byen kunne høre og få at vide, at Aabenraa altså ikke blot var en ganske almindelig by, ligesom alle andre ganske almindelige byer, men at de her i byen havde noget ganske særligt. Jeg sætter min hat, som er lidt på skrå med mit horn i hånden. Er klar til at gå på en jazzklub i Aabenraa. 2, 5, 1, det er til at forstå. På tirsdag. Hvornår var det? Jeg er en cool cat med klasse og stil. Jeg spiller saxofon i en trio med egen bil. Cool cat med jazz i mit blod, swing i mine fødder og soul i mit hoved. Jeg går aldrig ud en onsdag, heller ikke en torsdag. Fredag er jeg ude med min lørdagsattitude. Søndag laver jeg ikke en pind, og mandag sker der heller aldrig nogen ting. Jeg går aldrig ud en onsdag, heller ikke en torsdag. Fredag er jeg ude med min lørdagsattitude. Søndag laver jeg ikke en pind, og mandag sker der heller ikke nogen ting. De horn, de er bare fede. Jeg ønsker, jeg kunne spille så fedt. Skal vi prøve at se, om vi kan synge med på dem? Og 1, 2, 3, 4. Bada, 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 bada. Det lyder fedt. Bada, bada, bada. Jazz hands. Bada, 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 bada. Det er bare som om, at tirsdag er den eneste dag, der rigtig swinger. Hvis bare det kunne være tirsdag hver dag. 1, 2, 3. Jeg går aldrig ud en onsdag, heller ikke en torsdag. Fredag er jeg ude med min lørdagsattitude. Søndag laver jeg ikke en pind, og mandag sker der heller aldrig nogen ting. Jeg går aldrig ud en onsdag, heller ikke en torsdag. Fredag er jeg ude med min lørdagsattitude. Søndag laver jeg ikke en pind, og mandag sker der heller ikke nogen